Fucking og fandme. Bandeord, der normalt ikke finder vej til tv, er i dag til debat i Meningsmaskinen. For i sidste uge mødtes nordiske sprogforskere i København for at diskutere netop bandeord. Jeg spørger i dag samfundspanelet, om der er behov for, at vi fokuserer mere på vores sprog og omgangsform. Vi skal også tale om, hvordan bandeordene påvirker os, og hvad sproget betyder for generations- og klasseskel. Velkommen til. Og velkommen Camilla Påske Hjort, freelance journalist og kant mag. Også velkommen til dig, Frans Wilhelm Søs Cibulski, erhvervspsykolog og ligestillingskonsulent. David Krarup har jeg her på min anden side, du er modeekspert. Velkommen. Og også velkommen til dig, Karen Vest, jordmor og stifter af Tværetnisk Kvindenetværk. Camilla, jeg starter over hos dig. Hvor ofte banner du? Jamen, det gør jeg desværre ret ofte. Ja, det lyder jo ikke pænt. Jeg prøver at undgå det selvfølgelig, når jeg er i medierne og så videre. Der tror jeg næsten aldrig, jeg har gjort det. Men jeg har lidt en dårlig vane med at gøre det ellers sådan til hverdag. Hvad får dig til at bande? Jamen, det er sådan bare almindelig irritation eller ærgelse, eller hvis jeg kommer til at støde en tog ind i dørkarmen, eller der er noget, der gør ondt på en eller anden måde, så synes jeg, det kan være sådan en dejlig udladning af negativ energi, sådan lige at sige pis eller fuck, du ved, så har jeg det lidt bedre bagefter. Frans, hvad for nogle bandeord benytter du dig af, hvis du altså banner? Ja, når jeg banner, altså jeg vil sige, nu har jeg brugt et udtryk i et stykke tid, der hedder lort og lavkage, og det har jeg fundet ud af, det er ret old school i en eller anden forstand. Og så jeg tror nok, at jeg, for det meste, så bruger jeg jo nok bare ordet pis en gang imellem, og så kan jeg også godt finde på at sige fuck, hvis der er noget, der brænder på den ene eller på den anden måde. Er det hjemme i privaten, eller kunne du også godt finde på sådan i en jobsituation måske, og bande lidt? Nej, jeg tror bestemt ikke, jeg vil begynde at bande i en jobsituation. Og jeg tror heller ikke, jeg vil begynde at bande i forhold til mit arbejdsmæssige virke. Fordi jeg på mange måder synes, at det skaber måske en lidt for afslappet stemning i forhold til noget af det, man gerne vil formidle, for eksempel. Fordi jeg mener jo helt klart, at nu nævnte du lige det der med, at det giver luft. Mm. Og jeg tænker, der er jo situationer, hvor det giver rigtig god mening at få luft, og så er der nogle andre situationer, hvor det måske giver rigtig god mening at holde vejret, om man så at sige. Ikke? Så jeg tænker, at det har noget at gøre med den måde, vi er sammen på, og der er forskellige tider. Der er nogle tider, hvor man banner, så er der andre tider, hvor man ikke banner. Så det foregår nok mest i privaten. David, hvor meget bliver der bandet i modebranchen? Både når vi på arbejde, og når vi sidder derhjemme. Også når vi slår tæerne, for det er skyld. Men altså, jeg måske bruger det lidt stiliseret, når det ikke er bare flyvet og fuck ud af munden på mig, eller et eller andet. Så kan jeg finde på at trække på for fanden, eller Jesus Kristus. Altså sådan, hive den lidt ud, men det er mere når det til mig selv, og det ikke er for verden vækket, ikke, over noget. Og Karen? Jeg er helt vild med pisse mig i øret. Altså, jeg er fuldstændig vild med det. Og jeg har brugt det før, vores undervisningsminister, daværende. Men det er et vidunderligt udtryk. Især også, hvis man sidder og læser en eller anden artikel i avis. Man bliver vildt oppisset over. Pis mig i øret, hvor er det elendigt. Ja. Så det bruger jeg meget, men bruger det ikke på skrift. Og jeg vil heller ikke bruge det i en arbejdssituation. Altså, det kan man ikke sige. Nu skal du eddermame med pres, kammerat, for det, ellers så kommer det barn ikke ud. Det gør man bare ikke. Så det er i privaten, og så tror jeg, bruger skue og sådan noget, hvis jeg skriver det, hvis det hele, men ellers... Kunne du ikke finde på, altså i dit métier, altså hvis målgruppen var den rigtige, at komme med den der, nu skal du kraftedet med pres, altså... Nej, jeg har virkelig stået og blevet bragt ud til det yderste af min tålmod, hvor jeg tænkte, lige om lidt slår jeg hende ihjel, ikke? Okay, ja. Og det har jeg ikke. Nej. Nej, det gør man bare ikke. Nej, det er noget. Nej. Men nu er vi kommet godt i gang med bandeordene, og nu skal vi høre lidt flere fra nogle mennesker med god forstand på sprog i øvrigt, for vi skal se et indslag fra i torsdags, hvor nordiske sprogforskere var samlet i København. Helvete, dra til helvete. Faren også. Helvete. For helvede, for satan. Hvad i hedehule helvede er nu det for et sprog? Satan, herregud, jøssenam, haft ad med skide. Jævlar, satan. Der bliver ikke lagt fingre imellem, når Nordens førende forskere i bandeord er samlet. Vi tør at forske mere og mere i det, vi gør til daglig. En gang var det kun fint at forske i de fine skriftsprog, og så blev det talesproget, man kunne forske i, og nu er vi så kommet til bandeordene. Tidligere har det været ufint og useriøst for sprogforskere at beskæftige sig med bandeord.
Det er nu så småt ved at ændre sig. Hvorfor er det interessant at forske i bandeord? Ja, altså et skäl är ju att många inte har gjort det, så att det finns mycket som vi inte vet. Och det andra är kanske att det finns många ord i våra språk och många sätt att använda språket på. Och då är faktiskt det här med svordomar och svärande lite speciellt. Det är ord som ligger gömda i huvudet på ett speciellt ställe och vi plockar fram dem i speciella ögonblick. Och det påverkar andra människor. Pick, lort, fuck. Skit också. Varför bannar vi egentligen? Vi bannar för att uttrycka känslor. Det gör vi. Och bannord, nettopp fordi de berører tabuer, så är de väldigt egnade till det. Bannord ska göra vondt ett sted. Ikke nødvendigvis hos den som sier det, men hos noen i den kulturen, så skal det gjøre vondt. Det skal sjokkere eller fornærme noen. Så, og det tar vi med oss når vi banner. Bandeord handler altså om at ramme et ømt punkt. Og så handler det om tabuer. Bandeord, de har en tilknytning til et tabu. Det kan så være religion eller sex. Og så udtrykker de en følelse eller en holdning. Dagens seminar har til formål at skabe et oversigt. Eller pis os for helvede. Et overblik over forskningen i bandeord i Norden. Din dritsæk, din moraknuller, morapuler og motherfucker. Ja. Det kan ikke tage alvorligt. Der fik vi det både på svensk og norsk. Det er altså først inden for de seneste 5-10 år, at sprogforskere er begyndt at se lidt nærmere på de her bandeord, og hvorfor vi egentlig bander. Hvad mener I, er det vigtigt med fokus på vores sprog og vores omgangstone, Camilla? Jeg synes helt sikkert, det er vigtigt. Det er super spændende, at man er begyndt at studere de her ting, så det synes jeg er rigtig positivt. Men man skal selvfølgelig også passe på med, at det ikke ender ud i, at den der stereotype med, at jamen, sproget bliver også værre og værre, og det hele bliver også værre og værre. Og dengang jeg var ung, der talte man ikke så grimt, som de unge gør i dag og sådan noget. Altså, jeg har selv studeret dansk eller nordisk sprog og kultur på universitetet på et tidspunkt, hvor vi også beskæftigede os med sprog og også sådan noget dagligdagssprog og bandeord osv. Og der var nogen, der havde lavet en undersøgelse over læserbreve i medierne, hvor at læserbrevskribenten brokkede sig over sprogets udvikling. Og dem, der lavede den undersøgelse, de fandt sig ud af, at samtlige skribenter der, hvor de mente, at sproget havde været perfekt, der, hvor de mente, at man havde talt pænt, det var cirka, da de selv gik i 7. og 8. klasse. Og det var ligegyldigt, hvor gamle de var, de læserbrevskribenter. Så åbenbart, det kan sikkert kobles sammen med et eller andet med sprogcentrets udvikling i hjernen eller et eller andet. Vi har en eller anden idé om, at da vi selv var en 13-14 år, der talte man korrekt. Og senere hen er der mange af os, der så får den opfattelse, at man taler værre og værre. Så man skal passe på, at det ikke bliver sådan det der normative med, at jamen, det hele går der også bare helvede til. Undskyld, jeg siger det, ikke? Ja. Ja, jeg tror ikke, vi er i stand til virkeligheden at hæve os selv op over vores egen navle og så se, hvordan det er. Og derfor er sprogforskning, altså sprognævnet blandt andet, en god ting for lige at få sat tingene i det perspektiv. Altså, der er nogle interessante statistikker, som jeg godt kunne tænke mig at kigge lidt nærmere på, i forhold til så mange andre statistikker, der bliver lavet derude. Så jeg hilser dig bare velkommen. Apropos statistik, så ved man jo faktisk ikke, om vi banner mere nu, end vi gjorde tidligere. Men hvis man har spurgt folk, jamen, så er det 40-50%, der så siger, at det er det samme som før. Men næsten alle siger, at der bliver bandet mere på radio og tv, end for 30-40 år siden. Ja. Det gør der sgu også, ikke? Altså, i en eller anden forstand. Ja. Altså, nu skulle jeg jo ikke længere et bandeord, så det er jo sådan set okay. Stadig at bruge det. Men jeg tænker, det er rigtig vigtigt at snakke om det her, fordi jeg tænker, en af de spørgsmål, som jeg tror, vi forsøger at besvare, når vi går i gang med at snakke om, hvad sproget er for en størrelse, og hvorfor det er vigtigt at tale om den måde, vi taler til hinanden på, det tror jeg faktisk handler rigtig meget om, at vi dybest set rigtig gerne vil sikre os, at vi taler samme sprog. Altså jeg tror, at sproget på den måde, at vi også underlagt sprogets mekanik på mange måder. Vi kan ikke på den ene side, så bruger vi sproget, det kan vi ikke undgå, fordi det er et vigtigt medie, når vi skal kommunikere med hinanden. Så laver vi lidt om på sproget, det ændrer sig hver gang, vi bruger det. Men samtidig så tror jeg også, vi har behov for, at eksempelvis nye ord i vores sprog, at de bliver tilskrevet en eller anden form for mening, som vi kan være fælles om. Altså jeg tænker, jeg tror alle sammen, vi kender følelsen af at være i et rum, hvor vi synes, der bliver talt et sprog, vi ikke forstår. Og det tror jeg er rigtig væsentligt i forhold til at forstå, hvad der kunne ligge i, hvorfor vi er optaget af sproget. Jeg tror ikke nødvendigvis, vi er mere optaget af sproget, end man har været hidtil. Men jeg tror, det er en rigtig vigtig snak, man kan have om, hvorfor vi er optaget af sproget. Jeg tror, der nedenunder det ligger et ønske om, at vi gerne vil kunne kommunikere med hinanden. Altså et menneskeligt et grundvilkår, at vi sådan gerne vil i kontakt med hinanden. Men jeg tror da i den grad, at det her kommer op, fordi der
altså verden har åbnet sig i de sociale medier, ikke? Vi alle skriver til alle nu, og alle snakker med alle. Før var det sådan en eller anden meget mere elitær gruppe, der så skrev i aviserne, og der sad her og som studieværter og lignende. Og i dag kommer alle til orde via de sociale medier, og det er derfor, vi pludselig indser sprogets mangfoldighed, vil jeg godt sige, ikke? Fordi vi pludselig oplever, hvor grimt det kan være. Og i den forbindelse, der må man jo huske på, at det at sidde og sige skue og satne og pisse mig i øret, virker langt mere uskyldigt, end hvis det pludselig bliver skrevet ned. Altså alt, hvad der bliver skrevet, virker jo voldsomt meget stærkere. Og jeg tror, det er derfor, at vi bliver så påvirket af, hvilken vej er det, sproget udvikler sig. Og at vi måske, som du selv siger, er glimrende at tage op og få det diskuteret og sige, skal vi slå bremserne i og sige, der er noget her, vi bliver nødt til at arbejde med. Men hvad synes I? Er vi begyndt at bande for meget? Taler vi for grimt i dag? Jeg synes, nuanceringen i bandeordene måske godt kunne være bedre, og det er derfor, at debatten er grundig og god at have. Altså, man kan nuancere mellem skælmsord om hinanden personligt, og generelle udtryk, som bliver almindeligt gjort, som skutter er blevet, eller ikke et bandeord længere, hvor man kan sige, at det er da også en fucked up situation. Altså, og det gør måske, jeg siger ikke så meget andet, end at situationen nok har været lidt ude af kontrol. Men hvis jeg sidder og siger, Frans, at han er en fam idiot, i øvrigt med et ødipuskompleks, det var faktisk ikke så bandende, desværre. Men altså, så på en eller anden måde, så bliver det personligt. Og det er det, jeg mener, der kunne vi godt nuancere. Uffe Elbæk, hvis der er nogen, der fulgte lidt med inde på Facebook, men næsten ikke lade være med det, det var jo grimme kødangreb. Og manden har gjort, er skyldig eller ikke skyldig, så var jeg personligt skrive til nogle af de mennesker, der skrev grimmest, at sige, prøv at høre. Det er ikke sjovt at høre på, det er fornærmende. Tænk, hvis mine unger læste, nu har jeg en 1-årig, det bliver svært. Men stadigvæk, der kan vi godt nuancere det. Men jeg synes, det var meget sjovt, at du lige kom med det der eksempel med, at han er en infam idiot med et ødipuskompleks og så videre. Ikke? Fordi, ja, det er mig. Ja, men altså, som du selv sagde, jamen, det var faktisk ikke noget særligt bandende eksempel. Og det er også noget af det, man skal passe lidt på med, at jamen, det der med... Ja, altså det der med at være ondskabsfuld og tale grimt og så videre, jamen nogle af de mest ondskabsfulde kommentarer, man kan se rundt omkring på de sociale medier, det er der absolut ikke kommentarer, der indeholder bandeord. Altså man behøver jo ikke at bande eller bruge kraftudtryk for at være ondskabsfuld eller for at nedgøre andre. Og der synes jeg måske, at det lidt for let kan blive til et eller andet med, at når man dem, der ikke formår at formulere sig elegant og så videre, de ryger på en eller anden måde ud, fordi de taler grimt, og det vil vi ikke høre på. Og det giver så andre frit spil til at i virkeligheden at tale meget grimt, men bare uden at bruge kraftudtryk. Men det er også derfor, man kan ikke sådan sige, at handler det her om bandeord. Nej, det handler meget mere om sproget, en meget større perspektiv og tonen i sproget. Det her er en del af det, at bruge bandeord eller ej, hvilket... Altså, jeg er jo så gammel, så jeg kan huske, hvordan man talte i skolerne og hvordan nyhedsværter talte. Og savner du så det? Nej, altså det, da jeg fik emnet her, så tænkte jeg, det første jeg tænkte på, det var John Danstrup med Golanhøjderne. Det var i 1955. Det var, da vi fik fjernsyn. Og det var ikke, du taler om. Nej, vel. Det er lang tid før, der var nogensinde var tænkt på. Ja. Karen, du har hægtet os af. Fuldstændig, og du kan vide, der er ingen af jer, der ved. Men kan du savne den der ordentlige facon? Nej, jeg synes, det er fint, vi får det. Og nu kan jeg lige komme med min anekdote. Ja, jeg synes, det er godt, tiden nu. Da vi var unge, fordi du sagde jo der indledningen, at det, eller det var, hvem var det? Det var Torben Steno, der havde sagt, at det var 68-generationen. Skal vi lige omkring lidt senere, ja. Ja, men det kan så godt være, at jeg skal vente med min anekdote til senere. Fordi det, der er interessant, er, at... Da vi var unge, der var vi jo i islandske svitter, og vi ødelagde vores kobberbukser, fordi de måtte ikke se nye ud, og sådan noget, vi skulle være grimme tøj, også der tilhørte venstrefløjen og alt det der, og håret ned. Og så var det, blev det også på mode ikke at hilse på hinanden. Altså man hilste ikke. Når jeg havde kærester med hjem, så hilste man ikke. Det var en forbrydelse, det var borgerligt. Altså på forældrene? Ja, altså, ja. Ja, ja. Man skyndte sig bare ind på værelset. Man skyndte sig ind, og når man mødte sin kæreste, så sagde man, Det var det. Og man rørte simpelthen ikke hinanden. Og i dag synes jeg, det er så positivt, det var min pointe, at man
rører ved hinanden, og man hilser på hinanden, og man taler enormt sødt til hinanden. Det kan jeg altså enormt godt lide. Så der er nogen, der har taget det her op og gjort det bedre. Men skal vi lige så tage fat på Torben Steno, fordi det er måske et meget godt tidspunkt. 52-årig journalist og forfatter. Han har skrevet en bog, der hedder Længsel efter faste former. Og der argumenterer han jo for en høflighedsrevolution. Han er altså ikke helt enig med dig i, at det er blevet bedre. Han giver 68-generationen skylden for, at vi i dag taler så grimt og opfører så dårligt. Jeg vil lige citere et interview i Politiken. I årtier har de gentaget mantraet om, at det er fedt at være grænseoverskridende. Det er det dummeste udtryk, jeg har hørt. Der er ikke mere at overskride. Resultatet er, at socioassistenten anno 2011 taler i mobiltelefon, mens hun tør røv på en gammel dame. Hvad siger I til det? Har 68-generationen været med til at ødelægge høfligheden her i landet? Jamen, jeg tænker bare, at jeg får lyst til at gå lidt længere tilbage, altså i virkeligheden, for jeg tror, at meget af det, som det handler om, altså jeg personligt, så har jeg en fornemmelse af, at vi bander lidt mere, end vi har gjort. Altså det, som sagt, det kan jeg jo ikke dokumentere, men altså jeg for eksempel siger, at nu har jeg lige siddet sammen med min søn og set den her børneudsendelse, som har kørt i fjernsynet. De er, der børn ved måske, hvad jeg snakker om, Pendlerkids, og der får den jo simpelthen bare ikke for lidt. Altså, der bliver bare bandet igennem i den der børneudsendelse der. Og min søn kom faktisk lige pludselig og sagde til mig, jamen altså, far, hvorfor bander de så meget? Ja. Han sidder så også og ser Olsenbanden, det siger de skide godt, Egon, hele tiden. Men det er sådan en helt anden sag. Men jeg tænker, det som er i gang, tror jeg også på mange måder, det er, at vi skal måske hele vejen tilbage til, nu er det ikke for at starte en længere historisk gennemgang, men jeg tænker bare til det moderne gennembrud omkring år 1900, hvor vi allerede har filosofen Nietzsche, der siger, jamen Gud er død. Det er et opgør med autoritet på den måde. Jeg tror, at noget af det, som vi kunne snakke om, når vi også taler 60'er-generationen, det er på en eller anden måde også et forsøg på at udvikle et sprog, hvor vi kan gøre op med nogle autoriteter. Jeg tror bare, at bagsiden af medaljen, det er, at når man gør op med en autoritet, kan man også nogle gange godt bagefter have en fornemmelse af at stå meget alene. Altså det vil sige, hvis jeg tænker i dag, er jeg i hvert fald jævnligt vidne til forskellige former for autoritetsfigurer, jeg oplever i det offentlige rum, blive svinet til på den ene og på den anden måde. Og jeg tænker bare, at det jo også er et symptom på en måde, som vi kan forholde os til, at der er nogen, der har retten til at bestemme et eller andet over os på en eller anden måde. Og der tror jeg, at vi på en eller anden måde også bruger, nu sagde du også, det er en meget god måde at komme af med en dårlig følelse på, ikke? Altså, for mig at se, er for mange bandeord også en måde at uansvarliggøre sig selv i forhold til det sprog, man taler. Fordi jeg tænker, at man kan sagtens rundt og hælde læse lortet over andre mennesker, men det mener jeg bare ikke at tage ansvar for sproget. Så på den måde mener jeg, at der er en sproglig ting i gang, som måske vi skal have meget langt tilbage i virkeligheden at kigge på, at sproget er ikke bare ligegyldigt. Altså sproget er ekstremt vigtigt. Det er derfor, vi skal snakke om det. Hvis vi lige holder os til, så er det jo rigtigt, at der skete noget med sproget, for 68-generationen, fordi jeg kan da huske med nyhedsværterne og i skolen og lignende, der fandtes det, altså man fik jo en eftersidning, hvis man bandede. Det var fuldstændig uhørt at bande, og min salige far, som er død for snart 30 år siden, han var sømand og bandede, og det var sådan, han bandede, men han er sømand, så det måtte man gerne, ikke? Alle andre måtte, og slet ikke en skolelærer, og slet ikke unge, og sådan. Jeg synes, altså, du har ret i, at man gjorde oprør mod autoriteterne, og der brugte man adfærdsformen og omgangstonen og sproget til det. Det synes jeg sådan set er fint, at vi gjorde. Jeg kan ikke rigtig genkende, at vi skal længere tid tilbage. Men er der behov for eksempel at få noget høflighed på skoleskemaet i folkeskolen? Godt nok, der er behov for. Ja. Og der er måske endnu mere behov for, at unge mennesker lærer at tale. Altså, de kan jo ikke tale. De tager de 3-4 sidste stavelser. Ja. Jamen, så bliver vi nødt til at se det næste klip. Hvis vi skal lidt ind på det her, den her udfordring, der kan være mellem generationerne imellem. Vi skal se et lille fantastisk klip, synes jeg, fra TV2 News, hvor vært Jens Gårdbo, han forsøger at lyde som sin 14-årige søn. Ja. Det må skabe en afstand mellem generationerne. Du var inde på det før. Jamen, det gør det. Fordi vi ikke har det her, skal vi sige, almindelige danske imellem os mere, men har et måske en større forskel på den modne generations, din og min generations sprog. Altså, jeg har selv en 14-årig. Jeg forstår intet. Ah. Jamen, han har kun vokaler. Hvad siger du? Og hans kammerater taler på samme måde. Så når de ringer og siger, når hans kammeraten ringer og siger, så jeg skal nok give beskeden videre, siger jeg så. Så siger jeg til min søn, og siger han, okay.
Får vi ikke et større sprogproblem mellem generationerne? Hvis det bliver ved med at gå hurtigere og hurtigere med at udtale ændringerne, så får vi et problem, specielt når der er to generationer imellem, altså når bedsteforældre skal forstå deres børnebørn. Ja, oplever I også, der kan være sådan en ret stor forskel på, hvordan unge og ældre bruger sproget? Ja, altså, ja, nu jeg har jo den vores yngste af 24, jeg må sige, at vi begynder at forstå ham så småt, men for han var 12-13 år eller sådan noget, så forstod vi ikke, hvad han sagde. Og nu er det ældste barnbarn 13, og nu kan jeg heller ikke forstå ham. Og så får jeg jo selvfølgelig at vide, det er, fordi du ikke kan høre, mormor, hvilket måske også har en grad af sandhed. Men vi har dog alle år ikke fattet en brik af, hvad det barn sagde. Og jeg sagde, du dumper til eksamener, men altså hidtil nu skal han jo snart bachelor, så nogen må jo forstå, hvad han siger. Men jeg tror, at de unge, altså her så vi jo også endnu et eksempel på det, jeg var inde på i starten med, at ældre altid brokker sig over unges sprog, ikke? Men jeg tror, at det vi ser i virkeligheden, det er, at de unge forstår ganske udmærket, hvornår de skal tale, som de nu engang gør imellem hinanden, og hvornår det er vigtigt, at de taler lidt bedre, lidt tydeligere, lidt mere højdansk, om man så må sige. Det kan de udmærket godt finde ud af til eksamen og så videre. Så jeg tror ikke, der er det helt store at være bekymret for. Så du mener ikke, der er behov for noget høflighed og noget mere fokus på sproget i folkeskolen for eksempel? Jo, men jeg ved ikke rigtig, hvem det er, der skal lære dem det, vil jeg sige. Altså, dansk lærer for eksempel? Ja, men det har altså ikke den helt store tiltro til, at de kan. Det er sådan noget helt andet. Altså. Metoden kan de vel lære dem på en eller anden måde. Nu får de jo flere timer, så kan det være, at de kan. Ja, jeg er ikke så optimistisk, vil jeg sige. Altså, nu har jeg jo, jeg ved, Torben Steno, han fører sig frem omkring det der med høflighed og sådan noget. Nu vil jeg ikke komme med alt for mange kommentarer angående, hvordan han selv ligesom gebærder sig, når han er ude at holde foredrag og hans egen altså påklædning og så videre. Det, jeg synes, han med sin egen fremtoning og stil og væremåde på mange måder modsiger det budskab, som han påstår, han har. Så, og jeg tror, det er ganske typisk, altså den generation, at de er sådan lidt udflydende og har desværre givet det videre til også deres børn, som måske nu er dansklærer i folkeskolen. Så jeg tror desværre, at jeg ved ikke rigtig, hvad der skal til. Altså. Der skal nok en eller anden indblanding fra bedsteforældrene til. Altså, ja, eller oldeforældrene. Ja, eller oldeforældrene, ja. Nu når generationerne er røget, fordi der er et eller andet sted, så blev vi før i tiden opdraget lidt, så min bedstefar, der lærte mig at binde butterfly. Og du ved, på den måde er der nogen, der tager fat om et par enkelte ting. Og det er blevet endnu mere aktuelt, hvor man blev uddannet i institutioner på den ene eller den anden grad totalt som barn. At man også inddrager bedsteforældre og oldeforældre på en eller anden måde i en facilitering af kulturen eller samtalekulturen. Det kunne man godt gøre. Men på den måde er sproget jo også en overlevering af noget historie og noget kultur. Og det tænker jeg, at det der, altså jeg vil gerne argumentere for den der sproglige spændstighed, som jeg synes er interessant. Altså, og det er jo på den ene side, så kan man jo have udtryk, hvor man ligesom idealiserer alting og synes, det hele er fantastisk. Og så kan man på den anden side være helt over i den anden og sige, fuck dig, ikke? Og jeg tænker, at det der vil være interessant, i hvert fald i forhold til det tema, der kunne handle om aggression og autoritet, jamen det er, jeg tænker, at det, der ligger som en udfordring i sproget, det er jo også på en eller anden måde at lære at tale sammen på en måde, hvor man hverken nødvendigvis er fuldstændig jubelbegejstret, og hvor man samtidig heller ikke nødvendigvis er totalt og aldeles uansvarlig. Altså jeg mener, at der ligger noget midt imellem. Altså jeg tænker, at den der høflighedstrend, den er på mange måder også, hvis jeg var pissirriteret, og der kom nogen og sagde til mig, nu skal du, Frans, nu må du simpelthen til at blive lidt smule mere høflig, så vil jeg blive endnu mere irriteret. Så jeg tror også, at det er en af dilemmaerne, det er, at vi skal jo også på en eller anden måde være tydelige i vores sprog. Altså jeg synes også på mange måder, vi har en tendens til at være enormt fint følende i nogle sammenhæng, ikke? Men og den måde, vi taler sammen. Dømmer vi hinanden ud fra sproget? Altså, enormt. Man dømmer klasser. Hvem var det af os? Var det der sagde det der med sprog, eller var det dig, Camille, kan ikke huske? Hvor man, altså man inddeler folk, det var dig. Man inddeler folk efter klasser, alt efter, hvordan man skriver. Og netop kommer man til kort, hvis man ikke ejer sprogets mangfoldighed. Det gør vi stadigvæk. Det er enormt mere end nogensinde. Altså, det er helt sikkert. Det er så tydeligt i sociale medier, hvis du ikke kan klare det sprogligt, så bliver du gjort til grin, og du bliver hånet. Og så er det, de bliver så. De har kun de der ord, der nu er, og bruger dem, og så faktisk bliver de mere til grin, end det bliver taget alvorligt. Det er fuldstændig også rigtigt. Vi kommer hurtigere i følelsernes vold også. Et eller andet sted har Steno måske en pointe i det punkt, hvor det er, at vi det du snakkede om, at man ikke hilser på hinanden. Nu hilser man jo overdrevet høfligt eller kærligt på hinanden næsten, ikke? Altså også til fremmede. Det gør man da i Syden og i Frankrig. Jamen det gør man da, men et eller andet sted, så kan man også hurtigere komme uoverens over ting, for man finder ud af, at man overhovedet ikke er ligestillet
i det, man egentlig går rundt og synes. Og så har man måske lettere til at der opstår konflikter, end at når man skulle være så tæt på hinanden og give knus og sådan noget, og så bagefter finder man ud af, at manden er en aktiv nazist eller sådan noget. Nu har vi stået og givet ham et knus. Altså. Og så kan man lige pludselig tage andre gloser i brug. Jo, men så ændrer betydningen af knuset sig vel også. Altså, så bliver knus vel mindre værd på en måde. Ikke? Og det er synd, det synes jeg er synd at degradere det, men det kan være en af grundene til, at man kommer mere i clinch, fordi man ikke automatisk har den her luft imellem menneskene til at kunne have plads til uoverensstemmelser, uden at man bliver nødt til at gøre op med hinanden. For lige at vende tilbage til Torben Steno, mangler vi et please og et silvople i det danske sprog? Det synes jeg, der kunne være rigtig fint. Ja. Altså, på den måde, altså, er det ikke fordi, at jeg synes at ikke, vi skal slå et slag for høflighed. Jeg synes bare heller ikke, vi skal være sådan overdrevet høflige. Altså, jeg synes også, at faktisk vil jeg næsten vende over og sige, man kan også nogle gange være så høflig, som man næsten synes, det er et overgreb i sig selv. Ikke? Ja. Man simpelthen ikke kan holde al den høflighed ud. Mm. Den tror jeg, vi alle sammen kender i en eller anden forstand, ikke? At man næsten synes, det er et overgreb. Ja. Der mangler nogle fraser, nogle små ting. Der er nogle betjeningssituationer, når man er ude, hvor det er, at jeg kan opleve, at folk føler sig enormt godt behandlet. Når jeg hører for eksempel min første mand, Bjarno, der er over 70 nu, han bruger sådan ord, som må han komme med respons på naturligvis og så gerne. Og det er ikke, fordi han vil være overdrevet høflig, det er bare, fordi han lytter og kommer tilbage med noget andet end du ved, som er måske den måde, som jeg er blevet opdraget i at respondere. Jeg synes, det er interessant, når man bruger de små ting. Og på den måde, det kan være sådan noget, der er på skemaet. Altså, en slags brugbar høflighed. Hvordan siger man egentlig, når der er en til mig, der kører talestrøm på og på? Hvordan sidder man så og bare nikker, eller kommer man naturligvis? Det er jeg meget enig i. Det efterlader også en følelse i andre, når vi... Altså på den måde sproget heller ikke ligegyldigt. Ja, men altså, ligegyldigt, hvad man kan mene om skolen, men jeg synes, skolen kan godt, nu bliver det en heldagsskole, så kan de rumme det her, lære børnene at kommunikere, også med dem, man er uenige om. Ja. Det synes jeg kunne være enormt godt. Og jeg vil sige, vent nu nogle år, og så se, når sønnen Alexander når den der alder, hvor han begynder, så kan vi tale sammen igen. Fordi det er feedback, er irriterende. Jamen, det er irriterende, at... og det er rigtigt nok, det kan de måske, når de skal kunne det, men... Og Karen fik dermed det sidste ord, fordi at her slutter denne udgave af Meningsmaskinen, men debatten den fortsætter på Facebook. Meningsmaskinen har nemlig fået sin egen Facebook-side. Det er på facebook.com/meningsmaskinen. Så skynd dig ind og like eller synes godt om, som det hedder. Og så er vi tilbage i morgen med fire folkevalgte, som skal debattere, om vi er ved at ødelægge vores velfærdssamfund med besparelser. På gensyn.